Det er søndag, og det er Villa Calissat, der simpelthen har overlevet et kæmpe regnvejrsskyld. Vi skal lige se, hvordan floden den arter sig. Jeg kan høre den rigtig meget. Men jeg tror ikke, det er lige nu, man skal tage en svømmetur der. Yes. Der er gang i den. Dampen fra regn, den stiger opad. Det ser helt vidunderligt ud. Der er lige et helligt træ med rødder, der vokser op i træet. Meget tropisk. Så er vi lige herhen og kigger lidt. Se om vandstanden den er steget i den lille flod, der ligger et niveau højere oppe. Ja, helt vildt. Bare lige kigge ned, og så ned i dalen ryger alt det her vand.